God aften og velkommen til Studie Øst. Nu skal vi på patrulje med den kolde betjent fra Korsør, og i Bursø skal vi møde Lolland Falsters kattemor og hendes menageri på 104 katte. Vi skal også møde Guldborgs humørbombe Diggelik i det første af to programmer om regionens farverige og originale personligheder. Vi er alle helt specielle, men det er ikke altid til at se i mængden. En gang imellem er der nogen, der tør at skille sig ud og være anderledes, til glæde for os andre. Her skal du møde tre af dem. Erik, som alle i Korsør kender som den kolde betjent. Vinnie, som er mor til over 100 katte på Lolland Falster. Og Ernst fra Guldborg, som måske i virkeligheden er mere kendt under navnet Diggelik. Rundt byen, og så til bagsiden. Jeg kigger også efter de andre, men de kloge også en gang imellem. Hvor der kommer sgu ind til. Respekt i hvert tilfælde, det kunne jeg da se. Det er de sgu også nødt til. Jeg kan godt finde på at notere vognen. Det kan jeg sgu godt finde på. Det så sker det, hvis han siger at gå op, siger det til ham deroppe. Alle i Korsør kender den kolde betjent. Knap så mange ved, at hans borgerlige navn er Erik Slejs Larsen. Gennem de sidste 30 år har han dagligt gjort sit til, at færdselsloven er blevet overholdt. Ved småforseelser slipper man med en advarsel, men under tiden sker det, at Erik lægger turen forbi politigården. Jeg meldte dem jo, men så blev de også hugget. Nu er på den gamle station. Nu blev de andre op, så de prøvede. De unge, de er mere frække i dag. Men jeg kan også høre, når jeg kører, så nu kommer Kolde. Men det tager jeg mig ikke noget af, eller det? Det er jo så ud af det, jeg hører.
Okay. Ja. Hvad er der galt med den? Den blinker, den lille. Den blinker. Lad os prøve at tage den ind og kigge på den. Ja, du kan få den faktisk. Ja. Den blinker, den er også. Vi kigger engang. Erik sørger altid for, at hans køretøj er i perfekt stand. Han passer godt på den og skifter dem ud, så snart der kommer en ny model på markedet. Det er i årenes løb blevet til mere end 30 knallerter. Men specialudstyr, som for eksempel antenne og blinklys, er troligt blevet flyttet over til den nye model af cykelhandler. Eriks brugte knallert er ikke svær at sælge videre. Det er en god anbefaling